Nej, man. Filmer du? Vi ses. Jeg filmer. Okay. Så er det nu? Nu. Det er nu? Det er fucking nu. Filmet fra alle vinkler. Alle vinklerne. Jeg tager sgu lige jakken af. Hvad er det? Nej, den skal ikke ligge der. Prøv lige vent, jeg skal lige finde ud af, hvordan På godt fynsk, den skal ikke ligge der. Ikke ligge 720p, det kommer til at ske. Når der flyver en surstrøm lige op i kameraet på din Asus. Det var det åndssvagt, det er. Og det er surstrømning. Take one. Og det her, det er... du har kun én chance til det her. Jeg kan ikke åbne min plastikpose for helvede. Så tag dem af. Ja, det er fandme tæt på. Er vi klar? Ja. Jeg skal lige dække den. Fy for helvede. Det lugter af lort. Det er sådan noget der, man laver stik på bag. Ej, fy for helvede, det stinker. Jeg fik det ikke på mig, vel? Nej. Så fuck din hand. Jeg kan ikke dufte. Du skal bare lidt længere herover, så går det skide godt. Nej, det er ikke så værst. Det er ikke så værst. Okay, nu kan jeg godt. Den svenske side af mig. Ja, de siger, God med. Det er virkelig... Seriøst, det er sådan noget, der er frivilligt i Sverige. Ja. Det er kraftedeme ulækkert. Der er nogen, For der har satan, var de skidt i den underlige, dåse. mand. Jamen, det er det, jeg siger. Det er sådan noget der, man laver stinkbomber af i sidste skoledag i 9. klasse, Ja, det altså. stikker seriøst som stinkbombe. Wow. Ej, mand. Fy for. Det er også lige i hovedet, det gør jeg ikke. Ja. Det er lidt taktisk godt. Kunne det gå meget langsommere, det der? Nej, den også med. And it's done. Nej, jeg skal have en pose igen. Altså, jeg er sikker på, at selv hvis Martin han slog en skid, altså, det ville lugte bedre end det der. Ja, det er himmelskiver. Nej, jeg tør ikke at røre. Bare fold den op, mand. Bare riv den op. Riv. Ej. And the fish is ready. The fish is gone. Ej, ikke ud der. Nej. Vi skal have vandet ud, jo. Nej, skal vi ikke bare tage den op af den dåse der? Eller skal man hælde vandet ud? Ja, bare hælde det ud der. Det gør svensken også. Lige der. Kan lige, hvad kan? Du vil lige drikke det. Ja. Tag et sip. Ej, fuck, hvor er det ulækkert, mand. Fuck, hvor er det ulækkert. Det er det, der hun har ført. Over på den anden side. Okay, nu kan jeg godt lugte det. Det er oppe på Ikke Herlev tryk på bænken, Gymnasie. mand. Ja, det er lige meget. Det er allerede sket. Det er lige meget. Det stinker kun i 4 måneder. Har du lige tabt en fisk? Så skal vi over... Nej, vi filmer Nej, det vi lige, tager mand. dem med over lige, hvad? Vi kan ikke sætte sådan en dåse der. Det kan vi simpelthen ikke. Det kan vi da godt. Vi er udenfor. Nå, Hold nu de op med at være er- nogle svanser. Altså, er der også indvoldet, og er der hoved på, og sådan noget, eller hvad? Er de... skal man gøre et eller andet ved? Eller tager man bare og... Lige hvad smil. Og hvad, de er sådan helt... de er helt møre, skal jeg til at sige. Ja. Jeg skal bare skrabe det helt af nu på en eller anden sæson. Ej, præcis. Jamen, der er jo slet Stinker ikke... det stadigvæk? Det stinker af helvedes til. De er jo fuldstændig ubehandlet. Jeg skal nok tage den første bid. Det tager jeg godt. Nå. Den skal vi ikke æde, den der. Føj for satan. Det er jo det der, vi Men skal det- æde. Nej, det der skal vi ikke æde. Der. Det ligner noget Ja. ovn eller sådan noget. Hvad er det så, man skal æde? Du skal kun have det der røde kød der. Ej. Skrab den anden vej, Lilla. Det er et eller andet benere der, jo. Oliva, vi har lige en klar aftale om, at du ikke vender dig om, når du har taget den der bid der, for vi skal have det på film. Du kigger lige ind i kameraet, når du tager din første bid. Skal jeg lige prøve? Jeg tror, jeg har mere styr på det der. Ja. Du er også fra Jylland. Martin, så kigger du også lige ind i kameraet, når det sker. For svært. Hvad for et glas er mit? Det er det her. Er det, Jeg kan lige, er det Peter, jeg sidste- skubber lige det. Ja, ja. Skrab den her i stedet for. Er det vogntur, drikker eller mig hvad? lige med. Nej, det er sådan noget ølstafet mod andre gymnasier, tror jeg. Det lyder bare ligesom Roskilde Festival, det der. Hvad så, Roskilde? Fordi nok.
Nej. Seriøst, mand. Du lugter bare som en, der har givet den ondeste tjekfinger, altså. Hun har givet en surstrøm i finger. Eller... Ej, det siger jeg simpelthen ikke på film. Så stop den og sig det. Nej, jeg siger det bagefter. Helt op det. Hvad, altså, er det ikke bare så mørt, at man bare kaster det hele ned, eller hvad? Ej, prøv nu bare med den der. Nu bliver jeg lidt sur. Det er spild af gode fisk. Ja, men jeg ved ikke, hvordan man gør God det. fisk. Right. Det spilder dårlig fisk. Der var lige for det skidt der. Altså prøv at, hvis vi smider det der ud i mosen, ikke, så vil alle andre fiskere hoppe op og tage sit eget liv. Peter, du er simpelthen nødt til at flytte dig, så vi kan få ham på hele billedet. Ja. Det er irriterende, fordi jeg er pisse sulten. Og så lige så snart jeg dufter der. Så er det væk. Så er det væk. Og så bliver jeg sulten igen. Jeg er sulten nu. Jeg er mega sulten. Så prøv bare at stikke næsen ned i den der dåse der, så forsvinder det. Ej, jeg er fandme sulten, altså. Jamen, så æder det. Jeg skal da også smage det. Nej, hvor er det ulækkert. Jeg har 3 knækkerbrød. Hvorfor holder du ikke bare med gaflen og skarper med kniven? Skal jeg lige holde med fingrene, eller hvad? Det er jo allerede skade, der er sket lige, hvad? Det skal vi skal ikke have sket noget, siger de kloge. Siger de kloge. Ej, men prøv at, hvis de var så skide kloge, så havde de bare sagt, at de ikke skulle æde noget af det der. Kan vi ikke bare være enige i det? Er det ikke Det er det der, vi skal have. Det er det, vi skal have, ja. Nej, hvor er det ulækkert, mand. Godt. Så kigger du bare. Du kigger bare lige ind i kameraet, Martin. Det var svenskerne meget bedre til end mig, det her. Og du har set en instruktionsvideo? Ja. Ej, nu har du rørt ved det. Nu har jeg rørt ved det, ja. Bucket. Det er det der, vi skal have. Nu har du også rørt ved det. Ja, igen. Så meget ved det. Jeg skal bare ikke have på tøjet. Du skal da ikke lige klamme ben med. Jeg gider ikke æde ben. Ej, men prøv at, hvorfor gider du overhovedet æde det der? Altså, det er kraftigt, hvor det er ulækkert. Prøv at se alt det der vand der, det er helt brunt. Alt det der vand fra dem, fy for satan. Bare tage det der lidt op på knækbrødskærnet og gade det. Ej, spiser I det på knækbrødet? Ja, for satan. Hun har meget sådan lidt der, eller hvad? Hvorfor tager I ikke bare en bid sådan rent? Vi skal lige have et klassebillede her, jo. Skal vi også lige... Hvordan fandt I på den her idé? Var det bare fordi, du kunne skaffe sådan en dåse? Liva havde det, så det skulle bare ædes. Jeg var ved at blive for gammel. Jeg fandt godt, vi kan pizza, det her det er umuligt. Og ja, du skal lige have lidt kartoffel på, bare lige til at tage det værste. The whole package. Lad os lige se den der bid der, før du tager den i munden. Det skal jeg se. Vi skal lige... Det er kraftedeme ulækkert. Do it! Nej, jeg kan ikke. Smager det, som det lugter? Ja. Så skal jeg heller ikke have noget. Jeg skal med smage det der. Ej. Hvor er det godt. Ej, hvor er det også ulækkert. Det var også sluge, Lina. Det kunne jeg ikke. Ej, du sidder fast i tanden. Ej, vi bliver nødt til at smage det. Jeg kan simpelthen ikke holde af i kameraet stille, det Jeg synes, kan det så jeg så ikke. fint ud, du lige har drysset lidt løg og sådan en kartoffel. Ej, hun brækker sig. Hun brækker sig. Jeg har aldrig nogensinde grint så meget af, der knækker sig. Skal du have en til? Jeg sagde det jo, Bare smidt knækbrød. Du skal bare skubbe det ud med tungen lige hvad. Det er også fordi, vi har alt for meget af det der vand med, altså. Nå, okay. Så tænker jeg på, at Vi prøver uden det her vand nu. Nu skal vi uden. nu skal den dybe. Jeg tror lige, skal have nogle løg. Du kan bare få en helt rødløg. Nej, hvor er det dog bare næst. Så pisse ulækkert. Ej, hvor er det ulækkert. Sjovt nok, så det er pigen, der skulle gøre det først, ikke? Ja, selvfølgelig. Det var dig, der ville tage den der. Ja, og hallo, Liva, hørte du dem?
Hvis det smager, som det lugter, så skal jeg kraftedeme heller ikke have noget, siger Martin bare. Han bakker bare ud med det samme. Det er fucking svans, mand. Nu slap af, vi skal nok æde noget, vi skal bare lige have lidt styr på det her. Vi skal bare have lidt styr på det. Hvorfor kunne de ikke vente, til de blev lidt større, altså? Jeg troede seriøst ikke, jeg ville brække med det, men hold kæft for den lækker. Der kom der vist også lidt op. Ja, det gjorde det. Lige ved svenske side. ikke, at Den bedste din svenske side er særlig glad for det. Jeg er ikke halvt svensk nok. Jeg er ligeglad, det er fucking lige meget. Fucking ligegyldigt, det kommer på Facebook. Vi skal alle på Facebook. Men han Hvad fanden skal gjorde der den på latterlige svensker der, altså. Hvem er Så det, prøver vi laver? at finde. Der er ølstafet og sådan noget derovre. Ja, de spiller ølstafet mod andre gymnasier eller sådan et eller andet. Husk, hver eneste år glemmer jeg det er der. Jeg glæder mig til, du brækker dig. Det lyder bare Lige som når du får Roskilde det ind i Festival. munden og tykker på det, ikke? Jeg sluger det Og bare. det sidder fast i tænderne. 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 Glas. Martin, han er en glad dreng. Og min hånd. Er øde. Jeg tror også, det er mere delikat. Nej, jeg skal ikke lukke. Nej! Du vil jo gerne på fanden. Så Peter, så er vi klar nu. Ja, jeg vil bare lige søge efter surstrømmene. Og se om hvordan de piler de der. Jeg tror det godt er rigtigt, altså. Jeg synes bare, der kommer så meget lidt ud. Ja, jeg er så stolt af dig. Man behøver måske... Vi har 11 minutters video lige nu. Det er der ingen, der gider sidde og se på Facebook. Jeg gider fandme godt at sidde og se det. Hold nu kæft. Ej, jeg går ikke Det der, det er nok. Du kan smage det. Nej, men jeg skal også lige have noget til mig, jo. Vi skal have en mere. Nå, den er til mig, den der. Spiste du knækbrød? Nej, hvor er det Spiste klamt, du også mand. knækbrød? Ja, hun gjorde så med løg og kartofler i lortet på. Det ligger der. Ej, puha, det Og stinker. hvad så? Så skal man have kartoffel på, eller hvad? Ja, jeg skal også kartoffel på. Oh my Skal god. jeg lige et par skiver til os her. Altså, jeg tænker, Hvordan kan der være nogen, der rent faktisk kan nyde at spise det Skal vi have der? ekstra løg med? Prøv bare at se det der kød, det det er jo smager helt igennem. raw. Du kan slet ikke smage de der Der er ting. noget... Du kan ikke smage anden Kæft, hvor er det surstrømme. klamt, mand. Ej, Martin, du skal da have mere på. Du har givet mig en ordentlig skive, mand. Tag en til. Ja, så Tag en til. kører vi. Ej, jeg glæder mig til bare til, du brækker dig. Ej, jeg glæder mig til, du brækker dig. Husk at kigge ind i kameraet, drenge, når I tager biden, ikke også? Du har sådan en lille... Der skal meget løg på. Jeg drikker Giv noget til lige enderne. øl der. Ej, giv noget til enderne. Nej, lad være med det, så... Det dør det sgu da af, mand. Det falder bare. I falder bare om og dør. Flyver Hvor er det bare lugter det. Hvis ikke de dør af det, så tager de livet af sig selv, altså. Glas lugter af det. Ej, hvor det stikker ud. Men fuck det der er øl i, jeg skal have. Vent lidt, I må ikke gøre det på samme tid. Jeg kan kun tage en af gangen. Ellers så skal I stå lige ved siden af hinanden. Først Stil jer lige ved siden af hinanden, og så gør det på samme tid. Oh my fucking god, jeg skal væk fra den dåse her. Lov mig lige, at I løber samme retning, ikke også, hvis I løber. Hen for at knække jer. kan ikke love Fuck noget. den tomat her, det gider ikke tomat. Jeg skal ikke tage den gode smag. Er du klar? Skål. Skål. Bræk dig! Bræk dig! Bræk dig! Er det sæt med noget, der løber til? Hvordan har du det, Martin? Lad være med at tænke på det. Lad være med at tænke på Prøv at kigge på den der tallerken. det. Lad være med at tænke på det. Kig på den tallerken. Bare slug, Martin. Fuck Jeg vil det. gerne snap til den. Lad være med at tænke på det. Åh, Slug det, slug det, slug det. Jeg er ikke en... hvad? Fast i munden, Martin. Det er så... Ja, man kan godt spise det, men... Ja. Det er bare den der lugt, man har i næsen. Det er umuligt at sluge, mand. Du klarer det umådeligt godt, Peter. Ej. Har du prøvet det før? Nej. Ej, nu Du har har jeg lavet, at jeg skulle prøve det, mand.